Jeg står her med Eva Liversen, som er landstræner for de danske goalballherrer, som desværre lige har tabt kampen herinde på Arena Assens. Men Eva, bortset fra resultatet lige nu her, som jo betyder, at I desværre ikke går videre til kvartfinalen. Hvordan har du så oplevet det at spille her i Assens? Jamen, vi har haft en god dag i Assens, ligesom vi også havde på træningslejr hernede, så vi har været meget tilfredse med omgivelserne her, både her i arenaen og også overnatning rundt omkring. Så det har været en god oplevelse at være i Assens, bortset fra det sportslige. Ja, og dine spillere, hvordan har de oplevet det i forhold til de steder, de ellers plejer at komme? Jamen, de har svaret fuldt til andre internationale turneringer, vi har været til. Der har været fine omgivelser her, både i arenaen og også transporten frem og tilbage, og stederne vi har boet har været helt på niveau med, hvad vi oplever andre steder. Så det har været et flot internationalt arrangement på det. Du kommer jo selv her fra Fyn. Hvordan har du oplevet det at skulle træne her i de omgivelser her? Jamen, det har været dejligt at træne i omgivelser tæt på sin arbejdsplads, sit hjem, og i det hele taget at kunne opleve det så tæt på der, man bor, det er dejligt. Hvordan i forhold til det sportslige, hvad er målene nu, og hvordan ser du holdets muligheder? Jamen, jeg har en kamp i morgen, som vi skal godt igennem, og så derefter skal vi jo have evalueret på det her, og så skal vi kigge fremad mod næste store begivenhed, som nok bliver EM næste år, så det skal vi starte frem lige så snart. Kunne du forestille dig, at I vender tilbage her til Fyn på et tidspunkt, der skal spille igen, eller? Ja, bestemt. Vi har spillere, der kommer fra hele landet, og der ligger Fyn jo dejligt centralt, så det er jo sagt. Tak skal du have.